Dette klip er sponsoreret af Otto. Det føles helt vildt godt at score mit første mål. Ja, forsøger at ramme Sanse ind på midten. Vi går lidt i vejen for en anden Rygaard Company. Og så er der mål til gæsterne. Mikkel Damsgaard, som gør det til 1-0 til FC. Jeg har ventet lidt på det. Jeg har haft nogle chancer, hvor jeg skulle score på førhen. Så det føles rigtig godt endelig at få scoret. Jamen, jeg startede i Jyllinge, som altid har været min barndomsklub, og hvor jeg er fra. Der spillede jeg rigtig mange år, og det er også den eneste klub udover Farum, jeg så har spillet i. Det var ungdomsfodbold, ikke? Og vi tænkte ikke så meget over tingene, vi kunne bare godt lide at spille fodbold. Det er verdens heldigste mål! Og så, da jeg kom til her, der var meget mere professionelt, og man tænkte lidt mere over, hvorfor det var, man spillede fodbold. Og så fik lidt drømme om, at om man kunne komme videre, og så komme helt op i Superliga-truppen på et tidspunkt. Så jeg synes ikke, overgangen har været så stor igen, fordi at, altså, som ung i Nordsjælland, så lærer man allerede mange af de samme ting, og man spiller på helt samme måde, eller det vil man i hvert fald gerne gøre. Helt fra U15, U17 og så U19, og så til Superliga, vil man altid på samme stadie gerne spille på den samme måde, ikke? Så der er ikke så meget nyt i forhold til spillestil. Kom, boys! Jeg har altid haft den mentalitet, at altså, lige meget hvor gode dem jeg spiller mod, så vil jeg altid gerne kunne gøre det godt. Jeg vil gerne respektere mine modstandere, men ikke respektere dem nok, så jeg ikke tør at spille på min egen måde og gøre de ting, som jeg er god til. Jeg er jo ikke den største spiller, så jeg vil ikke ind i duellerne og sådan ind og slås, men jeg vil gerne spille rundt om dem og så igen bare spille hurtigere, så de ikke kan nå at komme ind på kroppen med mig. Min kamp mod Lyngby, det var første gang, jeg startede ind med Superligaen, hvor vi stillede stærkt op. Så det var jeg meget glad for, og så da Ovne Køber lavede 3 mål i den kamp, så fik jeg mine forventninger op og mit håb op til at kunne få lov til at spille de næste kampe og næste kampe igen. Ikke? Altså, nu er jeg blevet så heldig at være en del af den startelver, som Julemand har sat i de første kampe her, og jeg er meget, meget glad for det, og det har været kæmpe, kæmpe stort for mig at kunne få lov til at spille. Og det var de professionelle spillere for mig og nogle rollemodeller for mig. Ikke? Så det er en stor ære at kunne komme op og spille med dem. Jeg synes ikke rigtigt, der har været pres på mig. Og det er lige mål igen her. Super aflevering der fra Mikkel Damsgaard. Alle ved godt, måske ikke fansen, men alle ved godt, hvordan jeg er sådan der. Jeg kan bare godt lide at spille fodbold. Jeg bare gør mit bedste, så jeg ikke følte det pres. Som om, at nu var Miljano var væk, så jeg skulle score mål, eller altså, at jeg skulle komme ind og gøre ligesom han gjorde, fordi at det ville også være meget svært, ikke? Men bare, at jeg kom ind og gjorde mit bedste og spillede, som jeg kunne, og så at gøre det, jeg er god til, og så hjælpe holdet på den måde.